en fed idé. Hey, har du en fed idé? Vi flyttemænd har mange kig med, så skal du se. Nu skal du bare se. Vi er vilde med at bruge vores hoved. Hvad? Ja, vi kan bruge vores hoved. Ja så, hvis du har brug for hjælp, rykker vi ud. Vi får den hurtigt regnet ud. Vi bruger fantasien. Vi ved, hvad vi skal gøre. Vi bruger fantasien. Og du skal bare spørge. Vi bruger fantasien. Vi er måske lidt skøre, men hvis man kan bruge sin pære, så er ingenting for svært. Niller er min ven, han spiller al guitar. Og Tom kan se langt med de briller, han har. Og der har vi Dan med sin røde kasket. Og jeg hedder Kim, og så kvartetten komplet. Vi bruger fantasien. Vi ved, hvad vi skal gøre. Vi bruger fantasien. Og du skal bare spørge. Vi bruger fantasien. Vi er måske lidt skøre, men hvis man kan bruge sin pære, så er ingenting for svært. Fantasiens flyttemænd.